Hej og velkommen til min guide. I min guide der vil jeg gerne vise hvordan I får Windows 7 til at ligne Windows Vista, så mange har det. Og hvis I ikke ved hvad det er, så kan I se hvad det er, når jeg viser det. Ja, som jeg lige gjorde, så højreklikker I på proceslinjen og trykker egenskaber. Så skal I trykke på små ikoner. Hvorfor trykker jeg altid på den der? Nå. Og så den her knap på proceslinjen skal I trykke komponer aldrig. Når jeg trykker tilpas, skal I trykke vise altid alle ikoner og meddelelser på proceslinjen og OK. Når jeg så trykker OK, så kommer det her frem, og det ligner jo rigtig meget Windows Vista. Og hvis I så vil se, at der ikke bare kommer to af dem her frem, så kan I se sådan der Google Chrome, og så kommer der sådan en der nye frem. Hvis I så gerne vil nulstille det, så gør det jo sig selv. Man skal bare trykke egenskaber igen, og så nulstille det hele, som jeg afkrydser. Og så ser det sådan her ud. Og håber I kunne bruge min guide til noget. Vi ses. Hej.